folkens, her er Ravn her, velkommen tilbage til Euro Truck Simulator 2. Den her gang skulle jeg gerne have husket at sætte spillet og skærmen op jeg synes, det ser som den stutter lidt. I 4K. Skal jeg prøve at holde her et øjeblik? Option. Jeg tror sgu lige, vi tager og slukker den der til. Det er som om det ser ud som om den startede, så jeg måtte hellere lige double check her. Jeg er på vej over for at tage en værksted her i den her by. Nu kan jeg ikke huske, hvad byen hed. Det er også lige meget. Det tager vi, som vi kommer. Kom nu, seriøst. Det er fordi jeg har bremsen til. Kom så. Okay, ja. Turn left. Turn left. Der er vi til venstre. Det er okay. Det er okay. Nå. En sjov lille historie. Jeg skulle ikke lige. Jeg skulle ikke rigtig lide, om den er sjov. Den er måske lidt mere sørgelig, egentlig, når det kommer et stykke. Jeg tror, jeg skal lige at tage traileren her herude. Gider ikke til at begynde at bakke med den lige nu. Og lidt nemmere at sætte den af og samle den op igen. Jeg tror, det var i torsdags. Forrige torsdag, det kan sgu også gå af. Der bestilte nogle skjorter. Så er det nok fordi, at jeg har taget lidt på, og derfor ikke rigtig har nogen skjorter tilbage, som ikke gaber, når jeg sidder ned i knapperne på skjorten. Sådan er det lidt med corona og sådan noget. Det har ikke, corona har ikke været så venlig med mig. Jeg ved ikke, hvordan corona har været ved jer. Men jeg har i hvert fald taget nogle kilo på. Så bestil nogle nye skjorter, sådan så jeg rent faktisk kunne have en skjort på, som ikke gabte. Så den må jeg lige ned og hente i brosen. Og jeg tager telefonen op og... ja, finder Trank Trace nummeret og... lad nu være. Det var da utroligt, som jeg ikke kan finde det der koblingspunkt. Så finder jeg Track & Trace nummer frem, får udleveret skjorterne, hopper ud i bilen, kører hjem, sætter pakken og telefonen på bordet, pakker pakken ud, prøver skjorterne. De er blevet store nok nu. skulle jeg sige, så er der plads til at udvide sig. jeg skulle helst ikke tage mere på. Jeg sætter mig ind for at arbejde lidt. Så kommer jeg i tanke om, at jeg glemte telefonen ude på bordet. Så tænker jeg, må hellere gå ud og hente den. Det gjorde jeg så. Det var da ikke meningen. Hold op. Kan jeg godt strømme. Og skifte gear. Koble ud. Skifte gear. Nej. Nu kan du koble ud. Sådan. Så jeg går ud og henter telefonen og sætter mig ind igen, og så tænker jeg, jeg kan lige se, om der er noget på den. Og så trykker jeg på den, og så kommer der sådan en mærkelig hvid streg i bunden. Så tænker jeg, den låste ikke op. Og så trykker jeg igen med tommelfinger til at låse op, og det gjorde den ikke. Nu er sådan lidt, hvad sker der her? Jeg prøver at dobbelttage på den. Prøver at trykke på den der lås skærmen op ting. Skærmen er bare sort. Så en eller anden... det kan godt blive larmt. Kan du køre langsommere? Seriøst? Nå. Så jeg er sådan lidt... shit. Jeg prøver at holde skærmknappen inde. Sådan for at prøve at se, om jeg kunne få den til at genstarte. Den vibrerer og noget. Så jeg tænker... nu er den genstartet, men der kommer ikke noget op.
så måtte jeg jo konkludere, at telefonen var død, eller skærmen er død på telefonen, fordi telefonen lyder ikke umiddelbart til at fejle noget. Nå. Altså, jeg må aldrig, det kan godt være, jeg er rimelig tech-savvy, men jeg kunne hverken se nogle skruehuller, eller noget som helst på den der telefon der. Jeg har ingen idé om, hvordan man skiller den ad. Så jeg tænkte, nå, skider med det. Jeg må bestille en ny. Og det var sådan det sidste på eftermiddagen på det tidspunkt, og jeg sådan et, og jeg var virkelig, virkelig træt. Og udkørt. Ja, blandt andet nogle af de årsager, som jeg snakker om i sidste video. Så jeg ender med at... jeg ender med at beslutte mig for at vente til dagen efter med at bestille. Så kommer fruen hjem og aftaler, eller låner hendes den gamle iPhone. Hun har en gammel iPhone 8, tror jeg det er. Så den fik jeg lov til at smide SIM-kort over i og sådan noget. Og den finder jo selvfølgelig ingen af mine kontakter. Jeg tilsynet ikke nogen af kontakterne på min SIM-kort, og den registrerer ikke rigtigt, da jeg er logget på min Google-konto, hvor jeg kører backup på mine kontakter. Så jeg måtte skrive på Facebook. I kan godt fange mig. Jeg ved ikke, hvem jeg er, når I ringer. Så hvis jeg bliver overrasket, eller ikke ved, hvis jeg siger, det er sådan. Så det er altså derfor. Hej, det er Mr. Raven. Get ready to turn around. Hej, hvem der er? Så ja. Turn right. Er der lukket? Eller har den bare bump for? Åh, oh, der var bare bump for. Oh, kom nu. Okay, så lad os lige reparere. Sådan der. Oh, jeg har næsten 52 millioner. Jeg har for øvrigt heller ikke fået bygget, eller fået købt lastbiler til Frankrig nu. Det burde jeg også gøre på et eller andet tidspunkt. Det gør jeg altså off-camera. Det er ikke sådan super vigtigt lige nu, fordi jeg har jo sat mig så mange penge, så det er mere sådan, du ved. Jeg har også 200 chauffører eller sådan noget. Prøv lige at sætte den i bakgear. Lidt set. Jeg burde egentlig lige sove. Sæt dig altså bak. Traileren lige midt i det hele. Det er godt klar over. Jeg er jo trods alt alene i verden. Ah! Til jeg kan få fanget det punkt, hvor jeg kan sove. Så gik jagten jo så ind der fredag, må det have været. For morgenstunden af. Hvad for en telefon skulle jeg så have? Og jeg var sådan lidt... Jeg vil egentlig... Jeg kan godt lide at gå og summe rigtig længe over tingene. Før end jeg køber noget nyt. Så jeg vil ikke købe en flagship phone. Altså en af topmodellerne, uanset mærke. Så jeg blev sådan enig med mig selv op i mit hoved. 3500, måske 4000. Det er max det, jeg vil give for telefonen. Max. Så jeg begynder at kigge lidt rundt og spørge os lidt rundt til nogen. Og høre om, hvad tænker I i forhold til, hvis I skulle købe en telefon. Og sådan nogle ting. Jeg startede med at kigge på... konen har en OnePlus... Nord. Så den startede jeg egentlig med at kigge på. Men det var sådan lidt, fordi den telefon, der gik i stykker i skærmen, var også en OnePlus. Ej, lad nu være. Engang bakke ud af fra understød på noget som helst. Jeg får spat af den der trailer der. Også kan være det, fordi jeg er lidt træt i dag. Så er ikke lige så meget tålmodighed. Vi vender sådan her, og så lukker porten selvfølgelig. Nå, det kan jo egentlig også godt være, at vi skulle vælge et eller andet at køre med. Det kunne være en meget god idé til at starte med. Den telefon, der så var gået i stykker, var jo også... Eller ikke også. Det var en...
Det kunne ellers være sejt at køre med en helikopter, men vi skal ikke til Frankrig. Vi skal ikke tilbage til Rom. Jeg kunne godt tænke mig at komme til Palermo. Palermo? Palermo. Så jeg var sådan lidt... Er det virkelig den rigtige ting at gøre? You've got the contract. Now go. Er det den rigtige ting at gøre? Købe en OnePlus igen? Fordi jeg har aldrig nogensinde haft en telefon, som gik i stykker for mig, inden jeg købte den. Jeg vil så også vil jeg sige, at jeg er ved at have haft min OnePlus 6, den som gik i stykker, i lang tid. For de sidste 6 år, 8 år måske, har jeg skiftet sådan cirka hver andet år. Jeg tror faktisk, at den her OnePlus var 3 år gammel. Jeg mener selvfølgelig jo, at 3 år, det burde den kunne overleve. Turn left. Og også mere end 3 år. Reelt set. Så det er jeg lidt skuffet over. Så fordi at Norden der, den også var en OnePlus, så blev jeg enig med mig selv om. Jeg kan huske en anden smartphone, jeg havde. Jeg havde en Samsung Galaxy S2, tror jeg. Måske 5. Jeg kan ikke helt huske det. Men det omkring. Ja. Jeg tænkte, det kan være, man skulle prøve at kigge på en Galaxy igen. Og hvis det er en Galaxy 2, jeg havde, så er det jo så lang tid siden, fordi nu hed den jo så Galaxy, S21 som den nyeste, men det var så flagshipen, den var for dyr. Alt for dyr. Så kiggede jeg på en Samsung Galaxy S20 FE. 3.000 kroner i... hvad fanden var det, de hed? Ej, jeg magter ikke at bakke igen i dag. Jeg ved det godt. Det er for dårligt. Det er for dårligt. Jeg burde gøre det. Jeg ved det. Ved jeg burde, men jeg stinker til at bakke. Og også selvom jeg har fået ret. Så jeg er ikke ret i, at det bliver nemmere, hvis jeg fik ret. Som jeg lidt proklamerede, da jeg kørte med Xbox controller. Så nå. Det kan være, jeg lige skulle lave den der. Ikke den der. Den der, den der. Og den der. Lige til en skærmdumper. Upsa, for satan, det var den forkerte knap. Jeg skal bare ind der. Nej, der. Nej. Hvorfor gik? Nå, det var den der. 3.000 kroner. Jeg tror, det var i... Hvad hedder den? Hedder den der... den hedder... Det er ikke Elgiganten. Det er en butik, der minder lidt om... Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. De har også fysiske butikker lidt der. Eller Elgiganten. Power, tror jeg, den hedder. Og det stod til at være på lager og sådan nogle ting, og jeg tænkte, wow, der var der lige en 400-500 kroner billigere end Norsen, Norsdoren. Så skrev jeg lidt rundt med videre med nogle andre mennesker og noget, så var der en, der sagde, det kunne, du kunne også købe den der Huawei P4, den er jeg vildt glad ved. Og jeg var sådan lidt, jamen var det ikke noget med Huawei og noget med de kinesiske spioner eller noget mærkeligt? Altså, det er de jo ikke, men man tænker, at den kinesiske regering er ind over, og al data, der kommer fra eller på Huawei-telefoner og sådan noget, er med relativt stor sandsynlighed havner i den kinesiske regerings hænder. Så det er sådan lidt, ja, nu skal jeg da prøve at se, om jeg kan undgå at ramme din bil. Not, man. Jeg gjorde den. Jeg er pisse ligeglad, så du kræfter mig, eller hvad man gør så tæt på, man. I'm an asshole. I'm an asshole. Undskyld. Og så var jeg lige inde og kigge på den, bare for, du ved, lige at se, hvad den var, og hvad den kunne have. Den havde processor og kamera og sådan nogle ting, og det var sådan lidt... 4.300, tror jeg. Alle de priser, jeg har snakket om indtil videre, det er uden abonnement. Jeg de sidste... jamen, jeg har haft mit...
Jo, jeg har haft mit telefonnummer siden 2000, faktisk. Så jeg har haft mit telefonnummer, det telefonnummer, jeg har haft, det har jeg haft i 21 år. Jeg tror, jeg har måske en eller to gange købt en telefon med et nyt abonnement, hvor jeg har fået overført telefonnummer. Og det har nok været de dage, hvor jeg ikke har haft så mange penge. Så jeg tror egentlig, at jeg... crap. Exit now. Jeg drejer ned af en vej, som ikke var en vej. Eller det var det, men den er jo spadet af. Jeg tror at måske de sidste... Hvis jeg i gennemsnit har købt en ny telefon hver andet år, hver andet tredje år eller sådan noget, så tror jeg de sidste 10 gange. Nej, det kan ikke være rigtigt. De sidste 7 gange, 6 gange, har jeg købt min telefon. Uden abonnement. Og det var først blevet rigtig nemt, nu hvor man jo bare kan købe... Købe på nettet. Og oftest jo får en god pris, selvom der ikke er abonnement. En af grundene til, at jeg synes faktisk oftest også, når man køber en telefon med abonnement, så får man oftest til telefonen dyrere. Også fordi nu har jeg jo ikke opgraderet mit telefonabonnement i lang tid, så jeg har egentlig et relativt billigt abonnement. Så jeg føler lidt, at hvis jeg siger ja til at købe en telefon med abonnement, så vil mit abonnementspris om måneden formodentlig stige. Og den stigning vil jo så også være der, når jeg har betalt telefonen af efter 6 måneder eller 12 måneder, eller hvor lang tid det nu kommer til at tage. Jeg så det lidt med den der Samsung Galaxy S20 FE. Den kunne jeg købe uden abonnement til 3.000 kroner. Men hvis jeg skulle have den hos Telenor, hvor jeg har abonnement, så skulle jeg samlet set give 42, tror jeg. Samlet set, så det er jo selvfølgelig telefonen, og det er et abonnement, man binder sig til i 6 måneder. Det skal de regne med, den der pris der. Og så er det jo en eller anden form for tjeneste, de skal have på telefonen, selvom de siger, at det er outdoors-frit lån. Så er det jo ikke helt outdoors-frit. Godt være, jeg skulle tanke. Så nej. Jeg må indrømme, at... Jeg må indrømme, at... Derfor har jeg egentlig købt hver gang. Og så er jeg også bare... Jeg har én gang købt noget rigtig stort. Jeg tror, min første computer... Min første computer købte jeg på afbetaling over 4 år eller sådan noget. Så der gik jo 4 år, før jeg gik og betalte den af på den der, så jeg kunne ikke... Det endte jeg som alligevel. Efter 2 år begyndte jeg sådan at opgradere den med en ny grafikkort og flere RAM og større harddisk og sådan nogle ting, fordi... Det er også derfor, siden da har jeg egentlig bygget min computer selv, fordi det der med at købe en færdigsamlet computer, hvis man begynder at rode den inden for reklamationsretten, jamen, så er der ikke nogen reklamationsret, også selvom du bare har smidt 2 RAM-stik med i, eller en større harddisk i. Så jeg tænker, det bliver den der Galaxy. Samsung Galaxy. Ja, det bliver hyggeligt at komme tilbage til Samsung. Jeg var sgu glad for min Samsung dengang. Det var kun fordi, jeg synes, de var begyndt at blive rigtig dyre, når det var deres flagship, og dengang var der, altså... Dengang var Galaxy-telefonerne jo flagshipen for Samsung. I dag der er det jo Note'en, tror jeg. Jeg tror også, dengang, da jeg købte Galaxy 2'eren, der kom Note 1. Det må have været Galaxy 2'eren. Nå, anyways. Jeg trykker alle de der ting, og skal lige til at trykke bestil, og så ser jeg så, at de skriver, at vi forventer, at du kan have den 27. Og jeg var sådan lidt, det var den, jeg var det så været, den 9. jeg bestilte den, nej det kan det ikke have været,
Den 11. Nej, det kan det heller ikke være. Den 17. Ja, jeg prøver at regne ud, hvad dato det egentlig er, når den her video går live. Det er også lige meget. Det var 14 dage, jeg skulle vente næste. Ej, det passer ikke. Det var en uge. Det var mere end en uge. Altså, fredag ville have været en uge, og så var det så mandagen efter den fredag. Så det har været 10 dage, jeg skulle vente. Der kunne de afsende den. Så sådan, ja. Jamen, der stod den bare i... Den var på lager. Jamen, det var den også, men den var på lager på en butik i Ballerup. Og jeg var bare sådan lidt... Jamen, så beder for helvede butikken om at sende pakken. Altså, hvis I har en telefon, er I ikke interesseret i at have mig som kunde, eller... Screw freaking that. Jeg vil gerne trække ind, men folk begynder at overhælde mig indenom, så det er sådan lidt svært at trække ind. Jeg kan ikke sige, at det var så stejlt her, at jeg dårlig nok kan... Hold nu op. Godt mærke, at jeg ikke har valgt den største motor. Ah, der ramte den. Og nu må vi vel kun køre 50 km/t. Men nej, fordi at den skal jo være på lager i webshoppen, før vi kan sende den til dig. Hvad sådan? What? De kørte ind i hinanden. Hvad fanden skete der der? Idioter. Thank you.